velkommen. Lige om lidt, så sker der noget utroligt spændende. Kan I se, hvad det er? Det er vores elskede Mercedes, der fylder 333.333 kilometer. Så er den lige ved at være kørt til. Det er sådan, at vi jo har haft den i 130.000 af dem. Og alle 130.000 kilometer på nær nogle få, for eksempel da turbolæren sprang i luft, alle kilometerne har været gode. Det har været en fornøjelse. En fornøjelse at komme ud om morgenen, der står glad og venter på en. Klar, når den starter op med alle sine 6 cylindre, så bliver man glad, uanset om man har en dum chef, træls arbejde, det regner, lige meget. Mercedes står og venter på dig, så bliver man glad. Nu sker det, lige om lidt. Det er sket. Tillykke, tillykke. 333.333 kilometer. Må de næste 333.333 kilometer blive lige så gode som de første. Tak fordi I så med.